Vi laver strøm, så min telefon kan blive opladt. Fordi så er der ikke så meget svineri med at få den strøm lavet, når man ligesom selv laver. Jeg synes, den er super sjovt, og det kunne være rigtig dejligt at have sådan hjemme i baghaven eller sådan. Jamen, den går ud på at prøve at give børnene et lille indblik i, hvad det egentlig kræver. At kræve noget energi for at få noget strøm på sin mobil. Så kan man sætte sin mobil til hernede, og så får den noget strøm på, mens man cykler. Og det kræver altså lidt, og de bliver også hurtigt forpustet og sådan noget. Så de får lige lidt et indtryk af, at der skal noget til for at give lidt strøm på mobilen her. Når de får øje på dem, og nu lyser de her fødder i baggrunden, så det giver lige sådan lidt, hvad sker der derhen. Og når de så kommer hen og finder ud af, hvad det er, så synes jeg, de virker interesseret i at prøve det alle sammen.